Der var engang en familie. De havde hørt, at prinsessen søgte en ny mand. Derfor tog de to ældste brødre afsted. Far, må vi gerne låne to heste? Vi redder op til prinsessen. Ja, det må vi gerne. Slut, redde de to ældste brødre afsted. Far, må jeg gerne låne en hest og redde op til prinsessen? Nej, det må du ikke. Men så tager jeg det bare med min ged. Hey ho, her kom jeg. Se, hvad jeg har fundet. Nej, en krav. Prinsessen bliver da glad. Hey ho, her kom jeg. Se, hvad jeg har fundet. Ej, en træsko. Det er da kun forbundet med. Hey ho, her kommer jeg. Se, hvad jeg har fundet. Ad, mudder, hvor se, der kommer den første mand. Han dør ikke. Ej, hvor har varmt herinde. Det er fordi, vi griller. Kan jeg så ikke også få min kravestigt? Hvad skal vi grille den i? Jeg har jo min træsko. Hvad med sovsen? Så har jeg jo mit mudder. Du er den rette mand, dig vil giftes med.